Er du startet? Vi står ingen steder, for vi alle vores ting med. Marcelo og... Kom herover. Så er det spil over. Kom nu, Anders! Det går banen. Sådan der, Magnus. Kom op, Vilas, kold på den. Ind mod midten, Strøger! Strøger! Ind til midten! Ja. Du frem og tilbage. Og vi skal ud, kom nu! Kom, Anders! Pres på, kom nu! Godt, Strøger! Kom, Vilas, kom, Vilas! Helt ud! Pas opad, Vilas! Pas op, Strøger! Kom nu! Pas opad! Kom nu, Oscar! Det går, Jonas! Kommer det, Jonas! Modtag, Vitus! Brønde, Vilas! Brønde! Kald på den, Magnus! Kom igen, Jonas! Vi spiller den ind i pressen hele tiden. Ja. Giv den gas, Anders! Kom! Presse! Frem, Vitus! Godt, Anders! Pas! Du skal passe din plads! Ja, lad den ligge, Anders! Lad den ligge! Kom, Vitus! Godt! Så er han på fart. Kom nu, Anders! Ro på! Kom så, Kevin! Kom igen, Gåse! Underspil bollen! Brønde! Kom, Vilas! Sådan der! Glimrende! Vilas, rundt og hjælpe! Kom nu, hjælp hinanden! Kom nu, kom nu! Kom nu, Godt, Armin! Super, Armin! Kom, Vilas! Kom, Vitus, kom nu! Må I stå og kigge? Det er godt spillet, det der. Kom igen, Oscar! Kom videre! Armin, kald på den! Kom nu, kom nu! Kom nu, bevægelse, Anders! Kom nu! Kom nu, Kevin! Kevin! Der er alt for mange fejlafleveringer! Kom nu! Godt, Mads! Pas du på, ikke også? Anders. Anders. Anders, kom herop! Anders. Kom! Herop! Og vi bare sige, at jeg skal flytte den. Læg op! Det gjorde jeg også. Kom, Vilas, kald på den! Ja, overlappet, kom nu! Vi ved, Andreas! Vi ved! Ikke det dribben dernede! Er der ikke nok spillet? Vitus, kom nu! Mathias! Nej, du skal være igen! Pas det på, Hans, han løber! Pas! Det der siger, ikke også? Og Strøger kommer ind i den rigtige Strøger! Den rigtige!
Fortsæt nu! Ja, okay. Falde! Ja. Kom lige lidt. De kalder ikke dig. Det er en anden. Ja, hun fik anklen. Jeg tror, han har slået sig, Anders. Han slår sig. Skal jeg til jer? Ja, vi kan lige middelvejen. Nej, middelvejen. Kør for langt. Hvad gør Nikolaj? Jeg tror, nu ser det. Ned i knuden. Kom nu væk! Tag på den, Vilas. Kom, Vilas! Ja, træk Vilas! Ej! Vilas! Det er næster! Kom igen. Ja. Anders! Anders! Er du okay? Er du helt okay? De hyrer den der. De lige sådan over. Ej. Der er hjørne, der er hjørne. Kom, Mathias! Hvad er hjørne? Der er ingen af drengene, der ser ud som om, der er hjørne. Alle drengene ser ud som om, at de synes, at det er... Vi må se, hvad videodokumentationen siger. Godt lagt. Godt presset, drenge. For 22. Tur det her. Godt det der. Ja. Kom. Glimrende, Anders. Husk at falde lidt. Bredde, Vilas. Bredde. Sådan der. Vilas, træk herud. Bredde. Godt. Kom, Vitus. Træk ned. Kom. Sådan der. Glimrende, Armin. Ja, hvorfor ikke? Glimrende spil, Kevin. Kom, vi passer igen. Kommer langt. Roligt, ro på. Ja. Godt spillet, Jonas. Godt, Jonas. Godt spillet, Jonas. Godt det der. Se, vi vinder det der bold. Vi turde det. Og lukker ham ud af. Sådan. Rigtigt. Godt spillet. Videre med den! Videre! Bredde! Bredde! Ja, okay. Kom igen, Lodi! Godt sparket! Indover. Glimrende. Glimrende, Kevin. Bare lige være lidt mere kolde. Og er du heldig med, hvor mange stolpen har I haft? Hvor er korsbanen? Et eller andet sted herhen. Kom, Andreas! Ud! På den lange! På den lange! Kom, Magnus, ud! Tilbage, drenge! Godt, Magnus. Godt, Lodi! Anders, kom i gang her. Så må vi skifte. Nikolaj. Jonas, foran manden! Nikolaj! Du skal herop! Kom! Helt op på midten! Helt op! Magnus, du er en defensiv mand! Kom igen. Ej. Ro på! Ligge af.
Vitus. Så nu er det. De har allerede taget det. Hvad så, Marlus? Hold kæft på det. Klar til at følge op. Ja, hold nu øje, så ikke stå i vejen på bolden, ikke? Amin! Balle! Kom, og jeg skifter! Hvor lang tid var kampen? 2x25. 2x25? Anders, prøv at lade Armin skyde på de der. Hvad siger du? Prøv at lade Armin. Ja, ja. Og vi bliver. Pas på de lange, Marlus og Vitus. Pas på de lange. Han skal ud. Skal han ikke sparke den ud af feltet? Tæt på manden. Ja, det går ikke. Det skal gøre, fordi vi pakker det helt ned. Det var lange. Den er vi. Igen, Lolly! Godt, Armin! Rolig, Armin. Godt, Armin! Kan vi næste hurtigere? Armin, ja. Godt, Vilas. Op igen, Vilas. Kom nu. Okay, stopper vi skifter. Armin, prøv at bange gang. Vilas, kom her, når du er klar. Kan du styre den her lidt, Hassan? Jeg skal lige se, hvordan det bliver. Der er fuld bold nu. Glimrende sparket, Armin. Ja, kom nu. Læg tilbage. Hjælp ham igen. Kom, Vitus. Kom, Vitus. Vis dig. Læg bagud. Hjælp ham. Kig nu. Skal med tilbage, Mars. Spil bolden, drenge. Slimmer det, Jonas. Kom, Mars. Ja. Masser af tid. Modtag, Vitus. Glimmer det. Jeg er klar igen, Anders. Nej, ikke driblet det. Færdigt det der, Mars. Godt, Armin. Du hænger, Mars. Kom nu. Oppe, pas nu. Pas nu, pas nu. Pas nu. Sådan. Det er unødigt, det der. Leolaj! Kom lige op igen! Mars, du bare skal ud! Kom nu! Marcelo! Du spiller venstre kant! Det kræver også defensiv. Vi skal være foran. Okay, Vilas. Det må have gjort ondt, eller? Sådan der, Magnus. Jeg står den i. Kom nu, Mars. Kom. Kom nu, Marcelo. Kom nu væk. Spil! Afsted, Nikolaj! Afsted, Nikolaj!
Magnus, vi skal have den væk dernede fra med det samme. Ja! Godt arbejde! Godt, Nikolaj! Godt, Andreas! Magnus! Vi scorer jo, når du filmer. Så filmer du bare. Så bare se, hvis du bliver træt af det. Det er svært at følge med, ikke? Ja, men nogle gange man glemmer bare at kigge af. Ja, jeg står også. Det går ikke så for højt. Så jeg kigger lidt med. Sådan der. Godt, Armin. Pas på, pas på. Kom nu. Vi ved, kom nu. Kom så, Marcelo. Det er godt set, det der. Godt snuppet, Jonas. Pas på. Godt, Jonas. Vi går ham. Pas på ham i tieren her. Det var spillet. Godt spillet, Kalle. Godt spillet. Ej, Vitus, hurtigere på bolden, Vitus. Ui, Mars var det ærligt. Læg af. Ej, den er jo. Du får sovchance. Nej. Magnus, Lund, kom. pas på, Lund. Der er frispark. Ja. Ja, der er frispark. Lund tager selv. Det var heldigt. Man sidder benene vildt. Det var meget godt, du fik det. Var forældrene godt med den på banen? Jeg har taget helt specielt, han har fået en enkelt hjælp forældre. Vi andre spiller hurtigt. Nej. Vi spiller på plads igen! På plads igen! Kom! Vend op, Armin! Fint spark der! Kom! Kom, Marcelo! Kom, Marcelo! Det kommer langt! Magnus! Godt kommet, Jonas! Godt kom på tværs, Jonas! Vitus, kom nu! Kald bolden! Magnus er der! Marcelo til løber! Marcelo til løber! Løber, Marcelo løber! Det er godt spillet det der. 2 mod 1. Ej, jeg skal ikke skyde selv. Der er 3 mand. Tryk! Ja, præcis. Vi ved! Slap i! Ja, vi ved. Spil bolden, drenge! Hold med, kom nu! Nej, helt klart. Der står! Højde! Ud af presset! Få den væk! Sådan der. Masser af meter! Prøv at se den venstre. Nej, det er så løben! Bliv nu med! Godt, Nikolaj! Nikolaj, du skal lægge den af! Ja. Spark den videre tilbage. Kom bare, videre! Pas af! Godt presset. Glemmer det pres, Vitus! Vi får den! Glemmer det, Vitus! Magnus! Falder lidt! Ja, ikke længere, fordi du bliver fanget på mellemhold. Skal du løbe om kap med ham igen? Ring, se nu! Godt navn. Ja, nede i tieren herovre. Godt, Jonas! Ja, var det godt, Jonas. Overlappet. Godt presset. Frede! Rundt spillet. Sådan. Sådan der. Til højre. Fordel. Gå bagved dig. Bagved dig, Vitus. Kom, Vitus, ud der!
Ellers kan du lige træde skridt baglæns. Kom nu, Jeppe! Den bold. Kom nu, du må ikke op der. Sådan. Sådan der. Flot, drenge. Ja, fint. Sådan der. Vi ved, Magnus. God forsvarstakling der. Marci! Mars! Lidt hurtigere! Læg den lidt hurtigere, ikke? Kom nu! Også lige spille det andet højt. 20 et eller andet, tror jeg. 20-30. 20-15. Oscar! Dommer, jeg skifter! Har du meldt dig klar igen, eller? Godt. Kaltoft og Nikolaj, prøv lige at bytte plads! Kom! Kom Armin tæt på din mand, ikke også? Rigtigt, Armin. Godt tak. Pas på bagved! Kom nu, pas nu! Marcelo, kom nu, giv dig nu helhjertet, ikke også? Godt lavet! Rigtig godt lavet. Kom nu, Kevin! Bagud, bagud! Spil bold. Ja, det er fint. Marius, du kan godt kalde på den! Han må godt spille tilbage til dig! Kom! Godt, vi er ved! Godt kæmpe. Kom nu, drenge! Det går der for meget indianerfodbold lige. Vilas, hold dig varm. Små løb. Jeg tror, de kan godt mærke den græsbane, vi spiller på. Ja, det er tungt, ikke? Ja, det tror jeg. Jeg bliver træt i morgen. Det bliver sjovt. Der er 2 minutter til halvleg, Anders. Ja, vi tager den i halvleg. Lige om lidt, ikke? Kom væk, drenge! Kom nu væk for helvede! Det bliver forsvaret! Kom igen! Tian, kom nu! Andreas, Kaltoft, opad! Sådan! Og frispark, tror jeg. Anders, du skal have en ind på linjen og hjælpe til med at dække målet. Anders, du skal have en ind på linjen. Armin, du skal have hovedet på nu! Magnus, tilbage med håndet, Magnus! Kom ud i den, Linus, kom ud i den! Ja, det er vigtigt. Magnus, han skal ikke stå på stolpen. Det må han ikke. Nej. Men det er generelt et godt trick på det der børnefodbold, at der står en mere på linjen til at clear den. Der kan også blive rettet af 7.000 til. Lars, kom nu bevægelse! Det bliver ikke. Er det ikke sådan en målsparken? Kom nu, hjælp dig! Marcelo, bevæg dig! Marcelo, bevæg dig! Kom, Marcelo, ned og mød den! Marcelo! Der, ja. Vi vil Marcelo! Hey, kom med ham! Sådan, Magnus! Godt, Magnus! Det er for sløvt nu! Marcelo, gør dig nu fri! Marcelo! Vi vil bare spille
den lange hele tiden. Det er det, de vil. gør nu. Rolig, drenge! Vi vil gerne frem i banen, det er det, vi gerne vil. Ej, ikke med i et angreb! Er du okay? Ja. Godt. Vi prøver sådan, og sådan, så alle kommer ud. Jeg har 25 minutter nu. Der er masser af tid. Og det er hårdt, det her. Men du har lige på løbet. Jamen, når jeg kommer ind. Nu så. Jeg vil gerne blive sådan lidt, ja. Mars, kom op og giv den op! Vi skal ikke have det der tilbagelægning hele tiden. Træk ud af! Træk ud af! Arne, du er jo fløj. Du skal trække ud af modstanden, ikke? Kald på den, står jeg! Kald på den, står jeg! Det er din opgave at gøre spillet bredt, Arne. Nemlig. Sådan, Jonas. Kom ind i banen, står jeg! Kom, Jonas. Første gang, det sagde jeg, det er lækkert, det der. Godt spillet, drenge. Ej, var det godt spillet, drenge. Ja, det er flot! Kom, Mars. Et godt indlæg, det der. Nej. Ej, var det flot, drenge. Super flot. Ja, why not? Ja da! Udmærket, Marcello. Udmærket, Marcello. Ja, perfekt det der. Ikke? Super godt. Tilbage, drenge! Helt over pres, Vitus! Se, der kommer de lange. De vil spille de lange. Kom, Vitus! Godt, Vitus! Rolig strøger! Ro på, strøger, ro på! Nej, kom med. Helt ud på linjen. Kom helt ud på linjen, Anders. Bredde. Jonas, helt ud på linjen, ikke? Han er skæld på ham. Ej! Nej. Det er helt unødvendigt, det der. Det er også spillet spiller roligt. Nej, det er ikke det. Det er situationen før. Ja, men han startede desværre. Kom igen. Hoppe! Det er langt over. De kan ikke ramme noget. Det er nu tilbage. Ja. Sådan der. Igen. Det er overlap der. Kom væk. Ja, det er godt. Fortsæt løbet! To gange. Første gang var den en stor i hvert fald. Hvorfor kan man ikke have spillet? Kom nu! Kom langt. Kom ud, kom ud! Kom ud, Tej! Vitus, kom nu! Ikke stå og kigge! Kom, Anders! Kom, Anders. Var det godt spillet, Nikolaj? Flot, Nikolaj! Var det synd? Var det godt spillet, Nikolaj? Passe! Ja. Nikolaj og Armin, snak sammen! Kom, nej, det er for nemt. Kom. Kom nu, Bevi! Pres ham ud af. Ja. Ej. Godt presset, Vitus! Godt presset. Falde lidt, Anders! Falde, Anders! Falde! Hvad? Kasseredning. Hvorfor dømmer han ikke?
spiller Jesper, lad det ligge. Godt taget, Magnus! Kanon. Bagefter stolpe, Anders! Bagefter stolpe! Ud! Kom ud til ham! Hold ud! Nu! Johannes! Godt spillet! Kom her, sådan. God tur, Arne. Så godt. Arne, position. Er det Simon? 8. Kom, Vitus! Kom! Er det noget tilbagelæggende, vi laver fejl? Nej, ikke det. Okay, men hvis man skal man på målspark, skal man så aflevere bolden. Når man afleverer bolden, kan man spille ud af feltet. Ja, det er lige muligt, ikke? Man må godt ikke tilbage til nogen. Man må godt gøre det. Det er heller ikke noget sejt. Kom, Vitus! Vi vinder fast! Rigtig, Vitus! Ind efter! Bra, Vitus! Godt arbejde! Kom, Michael! Kom, Anders! Tag imod! Anders! Træk ud af mod! Ja, okay! Anders ind i feltet! Kom! Sådan op, Mars! Der er mål. Ej. Vi kan Lonnie! Anne! Lidt tilbage. Kom bare. Sådan der. Videre. Ja, hvor er det godt. Der er strøger. Flot det der. Mars, ikke den vej. Vi lader sig kalde. Hjælp ham nu! Jonas, det hjælp. Mere over. Hjælp ham! Spiller! Nej! Og så er det slippet den band! Utroligt, hvorfor spiller han den ikke? Ja, det er det. Der går ikke vanvittigt lang tid. Godt, Emil! Der er gået 8 om. Godt, Jonas! Det går spillet! Vitus! Kom ind! Kom igen! Stærkt det der, Anders! Ja da! Fik du den? Ja, det tror jeg. Hold det op! Nu var det Vitus! Kom så her! Glimrende. Spil, Jonas! Så lige en jakke på, Vitus. En jakke på. Det er vildt, synes jeg. Spiller man ekstra nu? Godt arbejde, Nikolaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, det gør. Nej, det gør vi. Kom, Andreas! Pres ud af! Kom! Jeg roller. Det er 7. De er 7 spillere i mål. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mars! Kom, slå den bag dig! Er det godt nok meget fri? Er det stærkt, Armin? Er det stærkt? Vilas Kald var den! Vende spiller! Vende! Sådan der! Sådan. Flot spillet. Tro på den, Arne. Lidt med! Kom, Støjer. Ind og mød den, Støjer. Kom! Nemlig. Sådan der. Flot, Gedi. Bred ud på kridtet. Ud på kridtet, Jonas. Kom.
Over der. Ja, drenge, hvor er det super flot. Flot bevis. Sådan der, ikke? Og spillet, drenge! Så hvor du fik den der. Det er godt mål. Det tror jeg. Ja, det var mig, der skulle have filmet, Hasim. Når dine drenge scorer, så er det godt, du får det film. Spil nu bolden! Hold flowet, drenge. Ja, det er rigtigt, Jonas. Det er rigtigt, Jonas. På en lyd på, Jonas. Nemlig. Sådan der. Kom bare, Anders. Kom bare, Anders. Skyd den. Lyd, Anders. Lyd. En gang til. Sådan der. Kom igen, Strøg. Det er fint nok. Ved du hvad? Lad være med det. Ikke? Fordi... Det var efter, jeg havde afleveret. Jamen, de snakker lige så rigtigt, som du gør. Dreng, hold nu fast! Efter jeg havde afleveret, så jeg vil lave. Spillet. Ja, det kan blive. Lad os ud, der sker. Ud, ud. Ja, må ikke. Lækker, Vilas. Godt spillet. Ja, I bytter bare. Du må godt komme op på toppen. Ro på, drenge. Spil der rundt. Spil der rundt hele tiden. Jeg har afleveret. Kom lidt. Spil den rundt, drenge. Fordi han ikke kan København. Glimrende Lund. Ham, der kommer mod ham, så er han røget op i hovedet. Ja, man skal bare ind over. Jeg tager det der godt for, at vi kommer ind Og vi presser videre. Vilas, kom. Kalsom. Anders, kom nu. Så er det kæden. Ro på. Det er fysiske. Og så kan de... Spil spillet! Vilas ind i feltet, kom! Ej, Vilas, kom nu ind og møde den! Godt tænkt, Kalsom. Godt, Anders. Kom bare sammen, nemlig! Ind over, kom hurtigt! Og det hele skal på evigt. Du har jo, det er jo kameramand. Ja. Fantastisk. Hej. Ja, men bare ikke op på os. Det er flot. Vilas, læg tæt! Kom ned og pres! Kom Vilas, det er godt! Kom Jonas. Vi skal op og møde den, kom nu! Kom Anders, der skal løbe! Kom Anders, du skal løbe! Luk det ud af! Luk det ud af! Sådan der. Det er Vilas. Ja, det er rigtigt. Hold den. Spillet. Ryk! Bredde på! Bredde på! Bredde! Ind i feltet, drenge, kom! Ind i feltet! Klar på returbolde! Godt, Vilas. Øj! Ja, rolig nu, ikke? Er du okay, Mars? Jeg kan alle prøve en gang, så. Spark på mål! Armin, på den rigtige side. Det er godt sparket, Marcelo. Kom bare. Det er godt lagt, Jonas! Kom igen, Kalle. Det var godt spillet her, der.
Ro på! Brede! Fremstøjer Brede, nemlig. Brede! Super! En gang til, Strøger. En gang til. Lille slid! Ikke bold den! For sent. Så meter. Vand spillet! Ikke så Brede, Magnus! Ja, det er jo prøv bare. Kom igen. Ja da, fint nok. Strøger på en omgang. Der må vi skifte. Går du højre? Vitus, sammen med Marcelo og Armin. Ej, Vino der. Faren, jeg slår den her. Ja, det skal der også. Vi kommer op for at se, hvad spiller. Vi kører igen. Vi ser Villas. Ryk Vitus. Sådan, Vitus. Fornuftigt. En gang til. Træk lidt ind i banen. Kan vi ikke skubpass? Det bliver jo godt tilskud. En fugle klasse. Det mangler meget. Så er det meget gode, de kom til 2 kilometer længere frem. Der lå det bliver faktisk ikke fint. Ryk. Jeg fik den ringe til begge. Kom, Magnus. 2 mand. Kom, Vitus. Kom og hjælp ham, Magnus. Fremad. Du har masser af brød, så sagde Magnus, hvad laver du? Magnus, kom nu. Anders. En lille smule drejer. Er det rigtigt, Magnus? Nå, Kasper. Kom nu. Løber vi! Råber! Sådan er den. Retner! Du skal ikke kaste det ind igen! Hjemme her! Spil fodbold! Kom! Ja! Træk ud! Kan bolden lige juice der! Ryk! Magnus! Lund! Næste gang! Hvem har 13'eren? Hey! Marcelo på plads! Nikolaj, jeg bliver bare ud på højre, så rykker vi ud. Nej, ikke igen. Reda! Reda! Magnus! Der må vi skifte! Det er bare ind i den. Kom Lund! Godt arbejde, Magnus. Super arbejde. Hjælp ham! Pas på, I fingre! Hvad er det, vi skal på den? Ned hen den, Vitus, ned hen den! Vi skal hente den op. Glemmer det spil, drenge! Meter. Aflever! Nu. Hvor er det godt kæmpet, Vitus. Kom an, Vilas, fuld øjne! Vi skal holde målet! Godt reddet, Magnus.
Kom, Vilas! Kom! Balle løb, Mars! Balle! Kom nu! Kom bare, Nikolaj! Kom, Anders! Godt, Anders! Kom nu! Kom, først, dreng, kom! Hvor det var der, og så sparket bare. Jeg sparker selv til Jesper, han sagde, I så der spark, så nej, jeg sparker selv. Så han viser bare, at jeg sparker bare på stedet. Og det der, hvor Jo, det var mod Skanderborg. Mikkel, der skal mere træning der. 2 gange. Og vi er bare der. Jeg vil gerne ind. Altså, du havde nok så ham der, gør han ikke det? Der er mange kugler for, Blå! Det var. Kom, vi skal møde dem! Eller lige her, hvor vi kom igennem, du ved, hvor vi var nede i det der hul. Godt, Armin! Fanget det der! Ui! Kom, Nikolaj! Bøjle! Bøjle, Nikolaj! Fordel. Flot, drenge! Nu skal det. Ej! Flot angreb! Rigtig flot angreb! Godt, Armin! Kom ind. Nej, jeg ved ikke rigtig. Jeg har til at tilbage. Hvad der er mere ude på hurtigt? Vilas klar til at pres. Vilas klar til at pres på forsvaren. De er garanteret i Berlin. Det er venstreben, det skal saves af. Nu ryger han ned på bakken. Hvor mange... Det bliver betalt med børneopsparing. Det er en venstrebenet, det er jo helt sort også. Jamen det er det. Ja. Nej! Det var højre ben. Kom igen! Og spiller Andreas Katja! Kom igen, Nikolaj! Retur! Kom nu, Vilas! Kom, drenge! Der var ikke noget der. Nu er lige ind i alle sammen. Det er ikke nogen fejl. Det er ikke 70. Nej! Så stod jeg bare Står det? 4-0. 4 eller 5 mennesker. 4-0. Kan du spille lidt Måske hurtigere? har det, fordi der var en på overlæggeren, der røg lidt rundt. Nu er det lige 5 mand der. Dommeren dømte der. Kom, drenge! Det skulle godt kæmpe det der. Læg tæt på ham, Vitus. Læg tæt på ham. Hold det! Kom så, Nikolaj. Nemlig. Godt, Kalle. Okay. Så meget at skyde der. Manus! Kom on! Ej, hvor er det Vitus! Hold nu kæft, var det godt spillet. Og hold farten! Godt spillet. Kom nu. Nu mærker det, Vilas. Kom nu. Rene! Vi kan se tv her. Rene, Mars! Rene! Nico! Ind og møde den! Spiller godt sådan. Det er tåget, der kommer. Hold nu kæft, hvor er det godt. Det må det, Anders. Jeg skulle sige ikke meget. Det er da utroligt.
Han er nødt til at score for, han får sin selvtid tilbage. Sådan der. Nu er han nødt til at score for, han får selvtid tilbage. Kom, Vilas! Vitus skal på den igen. Nej, den der var det mindste kvalificeret. De to andre, det var virkelig. Kom bare, med med lang.